Ja, den er god nok. Der er ikke noget. Der er vitterligt ikke noget, når man kommer uden for byen. Og uden for byen her, det her det er ikke 700 meter uden for Tórshavn. Så ser det bare sådan her ud. Ingenting. Ingenting. Jo, der var sgu lige en antenne der, en mast. Ingenting. Der er ingenting. Hvorfor tager man derhen, hvor der ingenting er? Så skulle man jo tro, at man ingenting kunne opleve. Der bliver bare ved med at være ingenting. Næsten. Der var sørme lige nogle vindmøller. Fordi det vil jo gerne være en grøn ø. Mere grøn end de er i forvejen her nu. Så efter vindmøllerne, der er ingenting.